Lad os starte med at prøve at finde ud af, hvad rekursive definitioner egentlig er for nogen. Lad os tage en masse eksempler, så vi kan se, hvad rekursive definitioner er. Og de dukker op alle mulige steder, når vi snakker om syntaks, og når vi snakker om semantik. Her kommer et første eksempel. Kontekstfri grammatikker, de er rekursive definitioner, når jeg skal definere sproget genereret af en eller anden variabel s, så opdager jeg s. Det optræder også over på højre siden af pilen. Kontekstfri grammatikker er rekursive, ellers var det ingenting ved. Et andet eksempel. Jamen, det er noget, som vi har set tidligere i livet også. Også før syntaks og semantik. Det er rekursive funktioner. Det ligger næsten i ordet, at de er rekursive. Jeg definerer en funktion over det naturlige tal f. Men over på højre siden i definitionen af f, der står f sammen også. Den funktion, vi har fat i her, det er jo fakultetsfunktionen. Den har vi formodentlig set nogle enkelte gange. Er der andre eksempler? Jo. Et eksempel, som vi kender fra semantikkens verden, jamen det er jo gode gamle transitionsregler. Hvad er det, der er rekursivt her? Jo, jeg definerer transitionsrelationen A. Oppe i reglerne, der optræder den her pil A. Så er man også, transitionsregler er rekursive. Men det stopper ikke her. Længere hen i semantik, der finder vi også et andet eksempel. Og det er som end, når vi begynder at snakke om procedurer og blokke, så skal vi til at definere mængden af procedure-environments. Og det er en rekursivt defineret mængde. Når jeg definerer NFP, så over i definitionen af NFP, i hvert fald når jeg har statiske scope-regler for procedurer, så står NFP sørger også der. Så det, som rekursivt definitioner har fælles, det er, at det, jeg definerer, det optræder også over i selve definitionen. Så det gør det lidt mere kompliceret at forstå en rekursiv definition, og også forstå, om den giver mening. Her er et eksempel på en rekursiv definition, som ikke giver mening. Jeg vil gerne definere et sprog over vores alfabet sigma, som skal opfylde. Og det er en rekursiv definition, at L, det er sigma stjerne, minus L. Vi husker, at når jeg siger mængdedifferens mellem to mængder A og B, så er A minus B, det er lige med alle de strenge X, om det gælder, at X er element i A, og X er ikke element i B. Og så kan man spørge, er der noget L, der opfylder det her? Alle de strenge, som er i L, det er alle de sigma stjerne, strenge sigma stjerne, som ikke er i L. Den her rekursive definition, den er meningsløs. Der er intet L. Så nogle gange, så kan man godt rende ind i en rekursiv definition, som simpelthen er noget vås. Men de definitioner, vi lige så før, det var jo nogen, som er fornuftige og gode. Hvordan kan vi skille de gode definitioner fra de våsede? Det er noget, det vi skal finde ud af i dag. Der er også en anden ting, vi skal finde ud af. Hvis nu jeg har en kontekstfri grammatik, som den her. Hvordan kan jeg så finde sproget L af G? Jo, det er ikke svært at se, at det sprog, det er sproget af alle de strenge, som er på formen A i n-te, C, B i n-te, hvor at n er større end lige med 0. Så der kommer nogle A'er, så kommer der et C i midten, og så kommer de så mange B'er, som der var A'er. Hvordan kan jeg finde det? En måde at finde ud af det på, det er jo ved at sige, hvad for nogle strenge kan jeg lave i et skridt, der kan jeg kun lave C. Hvad for nogle kan jeg lave i to skridt? Ved at bruge den her en gang, den her er ikke så sjov. Hvad for nogle kan jeg finde ved at lave derivationer, der tager tre skridt, osv.
Og det, som vi også er på jagt efter, det er en lille algoritme. Der kan beregne, hvad en rekursiv definition definerer, hvis den definerer noget. Den ville være rar at have. Og det får vi også i dag. Så det vi får i dag, det er to ting. Og det vi faktisk får i dag, der får vi et resultat, som kan fortælle os, om en rekursiv definition, den rent faktisk definerer noget som helst, og ud af det her lille resultat, der får vi faktisk også en iterativ algoritme, der kan beregne, hvad en rekursiv definition definerer, hvis den definerer noget som helst. Så det er da egentlig et vældig nyttigt resultat, og det her resultat har faktisk mange anvendelser. Det er ikke kun noget, som er interessant i det her kursus. Det er interessant, fordi det kan blive brugt i grafteori. Når man skal finde sådan noget som alle par af korteste veje, så er det faktisk det her resultat, man bruger. Man bruger det i oversætterkonstruktion. Man bruger det i programverifikation. Og så bruger man det selvfølgelig også i studiet af grammatik og automater. Og så bruger man det også i semantik. Og man bruger det i typeteori og mange andre steder. Så det her, det er et lille resultat, som er meget, meget godt at have. Resultatet, det er det, man nogle gange kalder for knaster og tarskis. Fikspunktsætning. Hvorfor kalder man det det? Jo, fordi det er to mænd. Den ene, det er ham her. Han hedder Knaster. Bronislav Knaster, han var fra Polen. Og den anden, ja, det er Tarski. Alfred Tarski. Ham har vi her. Og Alfred, han var faktisk også fra Polen. Men han endte med at rejse til USA, som mange andre mennesker fra Polen gjorde inden 2. verdenskrig. Men det er de her to herrer, som er ophavsmændene til Knaster og Tarskis fikspunktsætning, som vi skal se i dag. Og dengang, så var det et snedigt resultat i matematik. Dengang for mange år siden i dag, er det noget, man kan undervise i på fjerde semester. Sådan går det med så mange ting inden for det her fag.